Ja, så får vi hende lige med igen. Mit søde, rare dukkebarn, Michelle. Så kan I lige få lov at se hende. Er hun ikke bare sød? Hun har sommerkjole på. Og så har hun bare ben. Og så nogle pæne strømper. Så nu ved I også det. Sådan der. Ja. Ja. Prøv at se, hun vinker også til jer. I må endelig huske at vinke tilbage til mit dukkebarn, Michelle. Og I må også huske, at der ikke mine film ude på min YouTube. Jeg vil blive meget glad, hvis I liker mine film ude på min YouTube. Så nu ved I også det. Det er til at mens hår, når det klyder. Sådan der. Ja. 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 Altså. Det er ikke TV nu. Hør den der. Ja. Ja, jeg har faktisk allerede bestemt. Ja. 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 Nå, de er søde, de små kyllinger. Ja. Hvem vil være millionær? Husk at like mine film ude på min YouTube. Jeg vil blive meget glad, hvis I liker dem. Helst dem alle sammen. Bare så I lige ved det. Nu ved I også det. Der får vi mig lige med igen på min film. Ja. Ja. Nej. Ja. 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 Bøvsen. Det må I meget undskylde. Jeg kom til at bøvse. Det var da mega stor succes, du fik opnået alle de ting, du gerne ville. Ja. Ja. Ja.
Nå, nu ringer min kæreste Louis over Skype. Hola. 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 Sådan da. Hola. ¿Quién es por ahí? Ah, a ver. Hola, ¿qué tal? Sí. Papá, tenés conectado el vídeo. Papá, ¿tenés conectado el vídeo de Luis? ¿Está en el Skype? Y ahora con el producer. El ordenador está apagado. ¿Eh? No, es Robin. Uh-huh. Uy. No, no. Så gør vi lige sådan der. Reklamerne. Nej, tak til... Ja. Finlands, det er blå. Er det ikke blå? Mm. Sådan der. Ja. Sådan der. Ja. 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 Er det ris, hvede, majs eller raps? Det er hvede. Spiser du alt? Det er hvede. Ja. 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 Raps. Sådan der. Så gør vi lige sådan der rundt. Sådan der, så får vi lige lidt mere med på min film, husk at like den. Sådan der. Ja. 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 Sådan der. Vi lige kan få hende med. Mit søde, rare dukkebarn, Michelle. Så kan I se, hvad sød hun er. Dukkebarnet Michelle.
Hun har bare arme i sin kjole og bare ben og strømper på. Så nu ved I det. Bare den der. Så den der. Så fik vi lige med den. Husk at like min film ude på min YouTube. Jeg vil blive rigtig glad, hvis I liker alle mine film ude på min YouTube. Sådan der. Lige hende. Sådan der. Så får vi det. Så får vi hende lige med igen. Min søde, rare dukkebarn. Michelle. I må huske at like alle mine film ude på min YouTube. Jeg vil blive meget glad, hvis I liker alle mine film ude på min YouTube. Så nu ved I også det. Bare lige, så I lige ved det. Vil jeg blive meget glad, hvis I liker mine film ude på min YouTube. Så nu ved I også det. Nå ja, det er rigtigt. Så. Så kan vi lige med at få det hele med på min egen videofilm. Husk at like den ude på min YouTube. Så får vi mig lige med på min egen film.